Jeg hedder Tina Andresen, og jeg arbejder i Creative Company som kvalitets- og miljøkoordinator. Og jeg hedder Annette Esbensen, og jeg arbejder som indkøbschef her hos Creative Company. Vi sælger kreativitet. Vi sælger produkter, som kan bruges til DIY, som jo også er meget fremme i tiden nu. Det kan være alt fra papir og karton til maling og you name it. Vi har 12.000 forskellige varenumre, cirka. Hvis vi skal tage sidste år, jamen, så har vi måske haft 100.000 kunder igennem systemet. Den er meget kompleks. Det er faktisk ret få af vores varer, som egentlig er deciderede træprodukter. Langt hovedparten af de produkter, vi har, som er omfattet, det er papirvarer i forskellige afskygninger. Og det gør jo så, at man egentlig er meget længere væk fra træets oprindelse. Og det, at man laver en træmasse eller en papirmasse, jamen, det gør også, at det kan være rigtig svært at skulle spore. Og det var også den erkendelse, vi egentlig nåede til, da vi startede med at prøve at se, om vi kunne få styr på den her kæde tilbage til træets oprindelse, at det var sådan set umuligt for os som leverandør af papirvarer. Det er det her med sporbarheden, at man skal kunne dokumentere langt tilbage i kæden, at finde oprindelsen til den vare, vi egentlig står med, og der er jo mange step undervejs. Og det tænker jeg egentlig er en rigtig stor udfordring. Når vi så går tilbage til vores leverandør, så skal de fortælle os, hvem deres leverandør er, og hele vejen tilbage i kæden, og der stødte vi jo lynhurtigt på problemer i og med, at vores leverandør ikke ville fortælle, hvem de egentlig fik varerne leveret fra. Og det er så også det, vi har erfaret, at vi kan ikke spore tilbage med den type produkter, vi har. Og at vi derfor bliver nødt til at sige, at vi skal købe noget, der er certificeret. Altså, først og fremmest mødte vi jo hurtigt den der, jamen det bliver dyrere. Jamen det kan vi ikke. Vi møder nogle leverandører, som ikke er i stand til at købe noget papir, som er i FSC-kvalitet. Så der må vi jo så sige, at de leverandører kan vi ikke arbejde videre med. Så dem bliver vi nødt til at afskære, og så skal vi ud og have sourcet de her varer et andet sted. Og der kræver det så, at vi finder en leverandør, som er i stand til at levere FSC-kvalitet. Vi har stykket et skriv sammen, hvor vi forklarer, hvad EUTR er, og hvorfor at det er relevant for os. Og det har vi så sendt ud til leverandøren, sådan så de har en orientering om, hvad det drejer sig om. Og så har vi specificeret, hvad er det så for nogle varer, vi har fra dem, som hører ind under den her kategori, og fået dem til at svare på, om det er noget, de kan levere i FSC-kvalitet eller ej. Og så har vi bedt dem om at udfylde et supplier statement, hvor de simpelthen skriver under på, at alle de her oplysninger, som vi skal have i forbindelse med, at vi køber de her varer i FSC-kvalitet, at det vil de give os, for at vi kan begynde at ordre hos dem. Og når vi så har det, jamen, så kan vi så sige, okay, så kan vi godkende jer som leverandør til de her typer varer. Altså jeg må sige, for mit vedkommende, det har meget været de her forskellige dokumenter, altså guidelines til, hvordan man håndterer ting, og skabelonerne til de forskellige dokumenter. Det har helt klart været det, jeg har kigget mest på og brugt mest. Og det er også det, der har været inspiration til, jamen, hvordan skal vi så håndtere det nu her efterfølgende, når vi så har valgt at sige, at vi køber hjem i FSC-kvalitet, og så har vi egentlig brugt det som inspiration til, hvad skal vi så kigge på, og hvad skal vi så have sikret. Det er også det, jeg har brugt, altså de der procedurer i forhold til at lave det der helt overordnede skriv omkring, hvad er det, vi gør her, og så pinder vi ud. Det har været en proces, hvor vi, learning by doing, altså hvor vi finder ud af, jamen lige nu der har vi en masse ting oppe i hovedet, og nu skal vi have det skrevet ned i det her store forkromede overblik, som så, hvor vi så igen skal have lavet en procedure i forhold til, hvordan vi vedligeholder. Det handler om, at vi imødeser de krav, der er hos forbrugerne i dag. Forbrugerne tænker jo utrolig meget over miljø og ansvarlighed generelt. Og man kan egentlig sige, at det her er egentlig bare et led i vores CSR-arbejde, som vi jo gør meget ud af. Det giver jo også en eller anden dokumentation, som man måske ikke ville have haft ellers. Det bliver man tvunget til, og det er i og for sig rigtig godt, at man
via processen får meget mere kendskab til sine produkter og får en helt anden dokumentationsgrad. Når vi sætter sådan et kæmpe rul her i gang, og fra den ene dag til den anden egentlig beslutter, nu er vi simpelthen nødt til at tage en beslutning om, at nu køber vi certificeret materiale, jamen der gik alt jo i stå, forstået på den måde, at der var vi jo nødt til at skulle ud og researche hos vores leverandørerne. Vi var reelt nødt til at lave et indkøbsstop. Og så satte det helt kæmpe store hjul jo i gang med, hvad har vi af leverandører? Kan de levere FSC-materiale? Hvis ikke de kan, jamen hvem kan vi så flytte varen over til? Er der nogle varer, vi simpelthen bliver nødt til at lade udgå af vores sortiment? Altså helt klart, køb certificeret materiale, fordi det er en jungle, hvis det er en handelsvirksomhed. Det er ikke fordi, at det fritager os for noget som helst, men så har vi bare et eller andet fælles sprog, vi taler om, at når det er FSC for eksempel er certificeret, så ved vi, at sådan og sådan. Ja, og som vi også har snakket om nogle gange, altså netop med papir, om vi så ansat 10 mennesker, der kun skulle fokusere på det her, så vil vi ikke komme i mål alligevel, fordi at barrieren er et andet sted, og det er ikke noget, vi kan komme over, ligegyldigt hvor meget vi end gør for det. Altså netop ved at få adgang til nogle informationer fra vores leverandører og bagud i kæden. Vi vil aldrig nogensinde få de oplysninger, og derfor bliver vi simpelthen nødt til at købe i FSC-kvalitet.